Hej og velkommen til Røgvenderbrunnen. Det var en lidt irriterende lyd. I dag der har vi igen Camilla med. Hej hej. Og det er fordi, at vi skal blive en grøn kanal. Og vi skal lave naturbingo. Men det er ikke bare sådan en almindelig hygge naturbingo. Det er actionpræget, mega spændende, voldsomt hurtigt naturbingo. Fordi vi skal nemlig dyste mod hinanden. Og vi har 17 minutter, fordi der er 17 verdensmål. Ja. Mm. Og så skal vi finde de her forskellige ting. Der er et lille felt hernede, der er blankt, hvor der står vælg selv. Og det er sådan, at man skal have udfyldt alle de andre felter, før man må lave en vælg selv. Vi skal finde så mange ting som muligt på de her 17 minutter. Den, der har fundet flest ting, har vundet. Finder man alle tingene, så har man jo fuld plade, siger bingo. Alt er godt. Jeg er lidt spændt på de her ting, med at indrømme. Når jeg lige kigger rundt i landskabet, så er jeg spændt på for eksempel, hvor jeg skal finde grænkogl henne. Men det må tiden jo vise. Er klar? 3, 2, 1, go! Okay, jeg ender ikke, hvor jeg skal hen. Okay, jeg tager dig med de her firkløver. Der må være en lige her. Det kunne godt være, der var et eller andet godt. Ude i kanterne. Ad, der er lort. Jeg har fundet lort. Den er der. Jeg vil lige være tredje i den. Er vi enige om, det er en lort? Det krydser jeg af her. En lort. Men det beroliger mig lidt, at Camilla bare sidder og finder en firkløver. Fordi så kan jeg nå at få mega mange point. Nej, det er tre kløver alle sammen. Nå, okay, jeg giver op. Min firkløverjagten var for svær. Er der nogle bøgetræer herovre? Jeg ved, at der er noget skrald. Jeg har fundet noget skrald herovre. Jeg tror, det er en gammel frisønne, eller et eller andet. Det skal selvfølgelig være plastikaffald. Ja, der ligger også en pose der. Det er min plastikaffald. Imponerende, at det er det første, jeg finder. Det kan man jo lige tænke over. Hov, der er en grænkål. Ja, tak. Og så tager vi lige den i lommen, og så finder hun den ikke. Det vil jeg bare ikke med lorten. Det synes jeg var lidt smule næstigt. Ah, du skal bare spørge, der er pikke her. Hey, jeg har fundet en grønkogl. Mange grønkogler. Kan jeg ikke sætte et kryds for hver grønkogl? Det kunne være fedt. Har hun allerede fundet firkløver? Det stresser mig til gengæld lidt. Ej, prøv at se, jeg bløder. Battle scars. Jeg skal i hvert fald lige prøve at se, om jeg kan finde en sten her på den her sti. Det må jeg godt, ikke? Der! Sten! Jeg skal have en insekt hernede. Det er ikke det mest levende sted, vi har fundet. Ja, der er en lille bille. Prøv at se den. Lige der. Den er lille. Den er der. Jeg krydser mit insekt der. Jeg er på tre nu. Så er der en vej heroppe. Der er en sten. Måske. Jeg har fundet sten også. Sten, grænkogl, dyrlort. Man kan overhovedet ikke se, at jeg har tegnet på den her. Skal jeg lige kende små firkløver eller hvad? Jeg har aldrig fundet firkløver i mit liv. Sten. Okay, jeg har mange kløver igen. Måske er det lige, jeg skal finde en. Jeg tror aldrig, jeg har fundet en firkløver på tid. Det er... Martin, kan du ikke hjælpe? Jeg tror, det er okay, du hjælper med at finde firkløver. Jeg tror ikke, det er. Der findes ikke firkløver i Odense. Det tror jeg, det må være min konstatering. Jeg mangler mere. Det her bøge. Jeg ved ikke, om man finder fire kløver. Vi løber igen. Hvad er det, jeg kan finde? Jeg kan finde en flaske. Jeg kan finde en myre. Lille myre, kom frem! Er den der et insekt? Den der bi? Den er der. Kan du se det? Fik du det? Okay, så tager jeg den som et insekt. Nu har jeg faktisk næsten
i en række. Man er bare vælge selv, men det må jeg ikke tage nu. Bøgeblad. Der er en her. Ej, det irriterer mig med bøgetræet. Det må jeg faktisk ikke om. Jeg synes, der er så mange bøgetræer. Der har vi det. Bøgetræet. Fedt. Okay, så mangler jeg kun firkløver, dyrelort, flaske og myre. Altså, i princippet er det her jo lort. Altså sådan jorden. Det er jo det, insekter de skider ud. Det er gønne. Så jeg vil faktisk sige, at det der godt kan man sige, det er lort. Så den krydser jeg altså også lige af. Ja. Plastikaffald! Fyld. Der er nogen, der har spist en Kinder Penguin. Nu mangler jeg et bøgeblad, en firkløver, en flaske, en myre og en vælse. Jeg tænker, der må både være et bøgetræ og en myresuge herinde. Det her er kløver igen. Altså, kan man lave sin egen firkløver? Gælder det? Hvis jeg kan, så må jeg jo lige vurdere, om den her bliver god nok. Jeg tror godt, jeg kan skjule, at den, altså, hvis det ligner på kamera, at det er en firkløver, er det så ikke godt nok? Se! Det er der en firkløver. Jeg krydser den af. Så må vi se, om hun tror på mig. Så er der kun flaske, myre og velsalg. Velsalg, det bliver nemt. Men hvor kan man finde en flaske henne? Altså, nogen, der kan smitte den ud. Her er det selvfølgelig et sted. Jeg har brug for sådan en optur. Noget, der lykkes for mig. Jeg er sådan lidt ved at gå i give-up-mode nu. Det er ikke så godt. Jeg skal jo vinde. Ej, så du det? Der. Så du den? Den var altså vildt tæt på. Det var en hjort. Jeg så en hjort. Der er vildt mange mærkelige ting, der ikke hører til på en skovbund herinde. Men ikke nogen af de ting, jeg skal bruge. Desværre. Åh, her må der være en myre i. Den her kompoststykke. Okay, jeg har meget liv inde. Men ikke en myre liv. Jo, der er en myre. Den kravler lige ned under der. Jeg vil gerne se den. Det er altså ikke nemt, når den kravler. Jeg har set den der. Fedt. Så er det vel selv og en flaske. Så jeg må kun tage flasken, hvis jeg... Eller vel selv, hvis jeg finder en flaske. Hov, tiden er gået. Åh. Jeg vil bare lige prøve at se, om jeg kunne finde en flaske. Det virkede ikke. Nå, vi skal ud. Jeg er lidt spændt på at se, om hun har vundet. Fordi hun fandt jo måske nok den der firkløver. Og det kunne godt være det, der væltede det. Ingen flaske og ingen vælsag, men altså 8 ud af 10, det synes jeg faktisk er meget godt. Jeg tror, jeg er bedre end at bære det, medmindre hun har snydt. Okay. Jeg er lidt spændt på, hvor meget du har fået krydset af. Ja, altså man kan ikke se. Nej, jeg skulle til at sige, man kan ikke se dem så godt. Bøgeblad, det har jeg altså ikke kunne finde. Det var jeg. Jeg har let så længe efter det, men det var derovre på pladsen, så ind mellem de andre. Så jeg fandt det fandt jeg. Så er der plastikaffald. Ja, den fandt jeg. Den har jeg også fundet, og så for at du ikke fandt den, så du har jeg taget den i lommen. Det er faktisk også lidt dårligt, jeg lod den bare ligge. Ja, jeg tog den. Vi må ud og tage en runde bagefter lige at skralde lidt. Og så var der firkløveren, som jeg brugte, tror, halvdelen af tiden på at finde, men den var der. Vildt nok. Det, altså, jeg kiggede også lige lidt kort på firkløver. Og konstateret, jeg har aldrig fundet en før, så jeg finder nok heller ikke på okay, jeg tror, jeg er over de 20 firkløver i mit liv, ja. Så jeg tænkte, det skulle man kunne gøre igen. En flaske? Ja, det... Nej, den har jeg ikke fundet. Det har jeg heller ikke. En myre? Ja, det fandt jeg. Jeg har været vildt dårlig til det her. Ej, jeg har også grædet mange. Jeg fandt, men det var først fandt jeg en flyvemyre, og så vidste vi ikke, om den talt. Dyrelort? Den har jeg fundet. Hvad for et dyr? Jeg tror, det er en hund. Den ligger derovre. Fedt. Altså, jeg tog jo bare og fandt noget jord, fordi det er jo faktisk, altså, når kompost og sådan noget, når billerne de nedbryder det, det er jo også en form for lort, så. Insekt. Dem har jeg fundet mange af. Det har jeg også. Rankhavle. Det har jeg fundet. Yes. Så en sten. Yes, det fandt jeg.
den har du også fundet. Ja, jeg ved ikke. Altså, det var ikke så meget naturen, det var lidt en grusplads. Men jeg har 8 i alt jo. Jeg har 5. Det er godt. Yes, der er noget at lære. Ja, men det er jo meget godt, at det så er dig, der er med i Globus. Ja. Selvom jeg tror ikke, kravet er, at man er god til naturbingo. Det burde de lave til et krav. Ja. Sådan det, lige at sende de nye rundt. Det tror jeg. Det indfører vi fra nu af. Ja. Tænker jeg. Ja, det er en god idé. Det må vi lige se. Så fik vi prøvet noget naturbingo. Det var meget sjovt. Ja. Det er også en af mine favoritter. Nu er vi lidt tættere på at være en grøn kanal. Ja, i hvert fald. Yes. Tak, fordi du vil være med. Det er altid fornøjelse, når man vinder. Og dejligt, at du vil være med i vores grøn kanal-videoer. Håber, du vil være med i den næste også. Det vil jeg i hvert fald. Yes. Og hvis I derude kunne tænke jer at se det første afsnit, vi har lavet af Grøn Kanal, så kan I klikke lige her og se, at vi laver en nepalesisk ret over bål. Hej!